Test af prototypen. Vi scanner kortet. Og den siger adgang nægted, fordi vi ikke har oprettet en konto endnu. Vi går hen på serverdelen og kigger. Og vi opretter en konto med mit navn. Og vælger klasse. Og så kan vi se, at der er blevet registreret et ukendt tag her. Og vi klikker registrere. Og så skulle den gerne gå. Vi scanner igen. Så siger den velkommen Søren. Spillet. Vi får et spørgsmål tilsendt. Hvor mange er et dusin? Og vi sparker for at gå videre. Hvad laver du, Hornsej? Det går galt, det der. Og så kan jeg skifte mellem svarene her i menuen ved at holde hånden foran sensorerne herude. Så. Så vi ser. Hold. Og sparker. Og vi får rigtigt. Så forbinder den og logger ud. Du kan se, fail er stadig rigtigt, og vi lader være med at sparke. Og det giver rigtigt. Og den sender forespørgsel til serveren. Nej, jeg tror det ikke. Jeg klikker nok så ned i her. Hus, det er forkert. Så vi sparker. Det var rigtigt, og så forbinder den og logger ud. Diagrammet over ordspillet. Det minder mig om, den her skal jeg også have lavet. Dokumentation i værkstedsarbejde. Og den bliver opdateret hver gang, der sendes et nyt svar ind til serveren. Færdig med dokumentation af database. For en opgave.